Lad os lige se på nogle differentieringsregler og hvordan vi kan anvende dem. Og jeg har taget et eksempel med her, hvor vi kommer til at bruge rigtig mange af de her differentieringsregler. Så lad os prøve at se, om vi kan arbejde os igennem den stille og roligt. Så jeg skal lige have skrevet hele udtrykket over heroppe, og så skal jeg have skiftet til min tegneplade herover. Godt. Så det vi skal finde, det er den afledte af det her udtryk, der hedder 3 gange x i anden plus 2 gange sinus til x. Og det hele skulle opløftes i fjerde. Sådan. Godt. Og så begynder jeg, når jeg ser et udtryk som det her, at se om jeg kan finde forskellige strukturer i det. Og den første struktur, jeg finder, det er den, der viser, at kæderen kan bruges. Og kæderen siger, at d dx er en funktion f, der tager g som, en anden funktion g som input. Det er det samme som, hvad skriver vi, den afledte f, hvor vi stadigvæk har g som input, gange med den afledte af g med x som input. Så det er den regel, vi skal have brugt. Så vi skal finde ud af, hvad er f og hvad er g her. Og det yderste, jeg tænker på her, vi har nogle parenteser. Parenteser grupper ting sammen og siger, jamen hvad hører sammen her. Så vi har noget med en parentes opløftet i fjerde. Så det læser jeg som d dx, som en eller anden funktion, lad os bare kalde den for u af x i fjerde, som jeg skal differentiere først. Når jeg har et eller andet i fjerde, altså, så lige inden jeg kommer for langt frem, så må jeg hellere lige skrive ned, jamen hvad er u af x? Og det var den her 3 gange x i anden plus 2 gange sinus til x, sådan her. Den skal vi lige huske til senere. Skal jeg differentiere den her størrelse, så har vi potensreglen, der gør, at vi kan differentiere x i n'te. Når vi differentierer den, så tager vi n'et, hiver ned foran. Så tager vi n gange x opløftet i n minus 1. Så det er en det, jeg skal have gjort herover. Så lad os prøve at gøre noget ved det. Så 4 tallet ned foran. Der. 4 gange med. Og så skal jeg have det, jeg havde her. Det vil sige u af x. Sådan der. I tredje. Og så fordi det her, det var en funktion, og ikke bare x, der stod hernede, så skal jeg også gange med d dx af u af x. Og det var så det, der kom herop fra kæderenen. Så langt, så godt. Så har vi 4 gange u af x i tredje gange med, og så skal vi differentiere den her størrelse. Og skal vi differentiere u af x, jamen så skal vi egentlig bare differentiere element for element, så vi tager fat her med en parentes. 3-tallet, det er en konstant, der bliver gange på noget, der bliver differentieret, så den får lov til at blive stående. Så har vi x i anden. Det er samme regel, som vi kan bruge hernede til at differentiere en potens, så 2-tallet ned foran. Og så i stedet for x i anden, så bliver det til x i første, eller bare x, plus 2 gange med, så skal vi have sinus differentieret. Sinus differentieret, det bliver til cosinus. Sådan der. Og så er vi faktisk færdige. Vi mangler lige at skrive ud, hvad u af x er. Men så er vi igennem. Jeg sætter lige en parentes, så vi holder styr på, hvad der er hvad. 3 gange x i anden plus 2 gange sinus til x. Sådan der. Gange med. Så kan vi lige forsimple lidt her. Bare igen en parentes, vi skal huske. Så 6 gange x plus 2 gange cosinus til x. Og så tænker jeg faktisk, at vi er færdige. Hvis man endelig vil, så kunne man måske faktorisere et 2-tal ud fra den sidste, altså gang på 4-tallet. Men det vil jeg ikke gøre nu. Godt. Så nu kom vi igennem alle de beregninger, der skulle til her for at få fundet den afledte her. Og de regler, der blev brugt, og de regler, jeg tænker, I kan komme utrolig langt med at kende,
Det er de tre her. Den ene, det er, når vi skal differentiere en potens, altså den her med x i n'et, der skal differentieres. N ned foran, og x opløst i n minus 1 står tilbage. Så har vi der er potensreglen. Så den her, det er kædereglen. Hvor vi har en funktion, der bliver anvendt på en ny funktion, som så bliver anvendt på den uafhængige variabel x, som vi ser på. Det giver det her. Og den sidste, det er produktreglen. Sådan. Og har man styr på de her tre ting, og har adgang til en lille bitte differentieringstabel, så kan du differentiere stort set hvad som helst. Og ja, så er der nogle lidt flere regler her, man også kan give sig i kast med, men det gode ved dem her, det er, at de kan stort set alle sammen bestemmes ud fra de regler, vi havde før. Der er lige én ting, der ikke kan gøres, og det er produktet af to funktioner. Det skal man bare vide, at differentierer man to funktioner lagt sammen, så er det samme som at differentiere den ene funktion, og så lægge den anden funktion differentieret til. Så man kan selv vælge rækkefølgen af det. Og ellers alt det andet her, det er faktisk indeholdt i de regler, vi havde fat i før. Godt. Det var det, vi skulle omkring her. Jeg vil lige slutte af med det her citat, som jeg både tænker gælder på magi, men også for matematik. Og det er, the only secret of magic is that I'm willing to work harder than on it than you think it's worth. Og det er Penn fra Penn & Teller, der har sagt det her på et tidspunkt. Og jeg synes, det passer utrolig godt på matematik, fordi interesserer man sig for det og undersøger, hvordan tingene virker, så kan man gøre noget, der forandrer stort set ligner magi. Jeg håber, vi kan komme lidt derhen i løbet af kurset.